til. Nu. Okay. Det vi kan se med forskellen med den der start, før, er at vi kan se en fiskeleder meget lavere end den. Yes. Så her kan vi se fiskeleder. Og fiskeleder er faktisk vand. Vores teori omkring, at det var store meteorer, der ramte jorden, fordi det var det, der var en af de rigtig sjældne grundstoffer, som det formoder, at det var en asteroide, der ramte på jorden. Vi kan se, at der er meget asteroide her, som også er med til at bevise teorierne. Og så har vi evolutionen det var lavet. Yes. Stop. Okay. Go! Under fiskelæret, og skrivekridtet det er lavet af de her krokodiler, altså kalkalger, som har til en fast masse. Så starter vi på solskab, og forskellen på de her to er egentlig, at det her det er meget mere blødt. Af på fingrene. Det er også derfor, det kan bruges med at skrives med, mens det her er meget mere fast. Og egentlig det, vi kan se her, det holder meget bedre end det her kald. Og det er derfor, vi kan ligesom se, at det stikker ud, fordi det er meget mere fast end det andet kald. Så hvis det her kald er her, så er noget med det samme. Okay. En af de processer, som påvirker klinten, det er altså det vind og vejr, som langsomt æder af klinten, så den bliver mindre og mindre. Vi kan også se her, at der er sket et stenskred, så altså, der er en masse af det øverste, som ligesom er faldet ned. Og så bliver det, der er faldet ned, langsomt spist væk af bølgerne og drevet ud i havet. Og her kan vi se moræneaflejringerne. Og moræneaflejringerne, det er dannet af, sand, jord og ler, som ligesom er blevet skubbet af de her gletsjere, som kom under istiden. Og så er det blevet forladt, når isen smeltede eller trækkede sig tilbage.